Dag med dig. Ja, eller god aften, skulle jeg måske hellere sige. Ja, det er spindelvæv. Ja, det er ikke hver dag, jeg går heroppe på loftet, kan du tro. Faktisk har jeg ikke været her, siden jeg var dreng. Forstår du, jeg flyttede ind i min tantes gamle hus. Det er et dejligt hus, kan du tro. Det ligger lige ved en stor sø, hvor man kan tage sig en dejlig svømmetur om sommeren. Min tante døde for mange år siden, og huset her har stået tomt lige siden. Ja, altså indtil jeg købte det sidste år og flyttede ind. Men heroppe på loftet har jeg ikke været siden dengang min tante levede. Og jeg kan godt sige dig, jeg er glad for, at du er der, så jeg ikke er helt alene. Ja, det er dig, jeg mener. Du som lytter med. Ja, for så kan du måske hjælpe mig, hvis der sker noget. Nå, men det gør der jo nok ikke. Hør, det var da mærkeligt. Det gamle ur tikker. Hvem kan have trukket det op? Nå, det er måske bedst ikke at vide det. Det er godt, jeg har min lommelygte med. Synes du, det er fjollet, at jeg er lidt bange? Jamen, jeg kan godt sige dig, at hvis du vidste, hvad jeg har oplevet heroppe, så ville du også være bange. Vil du gerne høre, hvad der egentlig skete? Ja, men så sæt dig godt til rette. Sidder du godt nu? Fint. Forresten, har du husket at lukke vinduerne og låse døren? Forsvarligt. Godt. Ja, for det er en meget mærkelig historie, jeg nu skal fortælle dig. Nu tænder jeg lige et stearinlys, så batterierne til lommelygten ikke bliver brugt op alt for hurtigt. Sådan. Nu skal du bare høre. Da jeg var en lille dreng, kom jeg meget her i min tantes hus. Ja, faktisk så tilbragte jeg alle sommerferierne her. Jeg roede rundt på søen i en lille båd, min tante havde, eller fiskede eller badede fra bådebroen. Kort sagt, jeg havde de mest vidunderlige ferier. Den sidste sommer, jeg var her, regnede det temmelig meget. Det var ikke særlig varmt, og det endte selvfølgelig med, at jeg blev forkølet. Jeg er altså ikke sådan rigtig syg, men nok til, at min tante holdt mig indendør og gav mig varm kamillete. Og det kunne jeg ikke fordrage. Ja, jeg kan simpelthen ikke lide kamillete. Da forkølelsen den havde varet i 2 dage, så begyndte jeg at kede mig. Jeg sad og kiggede ud på regnen, som trummede mod huden. Og nu begyndte det min sanden også at torden. Min tante var gået over til nabokonen, så jeg var helt alene hjemme. Derfor benyttede jeg lejligheden til at gå på opdagelse i huset. Først var jeg nede i kælderen, men der var koldt og fugtigt. Så gik jeg lidt rundt op i stuerne og fortsatte så op på første sal, hvor jeg havde mit værelse. Min tante havde også sit soveværelse heroppe. Der var fyldt med gamle fotografier og alt muligt mærkeligt nips, som hun havde samlet på sine rejser. Og så var der en dør. Min tante sagde, at den førte ind til en trappe, som gik op til loftet,
men der måtte jeg ikke komme. Trappen var meget skrøbelig, og man kunne let komme til skade, sagde hun. Jeg tog i døren. Den var selvfølgelig låst. Jeg gav mig til at lede efter nøglen. Jeg havde besluttet mig for, at jeg ville se loftet, inden sommeren var forbi. Og nu havde jeg chancen, mens min tante var væk. Jeg havde lidt dårlig samvittighed, mens jeg rodede rundt i hendes sager, men min nysgerrighed var stærkere. Da jeg havde let et stykke tid, kom jeg pludselig i tanke om noget. Jeg gik hen til min tantes gamle egetræschaton. Tante havde engang fortalt mig, at der var en hemmelig skuffe, og jeg havde på fornemmelsen, at det var der, hun gemte nøglen. Ganske rigtigt. Mens jeg stod og tog i de forskellige håndtag i chatollet, kom jeg pludselig til at røre ved en af de udskårne træblomster. Der lød en skarp lyd, og en lille skuffe sprang op. Der lå nøglen. Jeg tog den og lukkede skuffen efter mig. Så gik jeg hen til døren, stak nøglen i og drejede om. Der var helt mørkt, men jeg fandt hurtigt en æske tændstikker og stearinlys. I skæret fra lyset så jeg en ganske smal trappe, som førte op til en ny dør. Jeg gik opad. Var den næste dør mon også låst? Nej, den var åben. Forsigtigt gik jeg ind. Der var meget spindelvæv. Loftsrummet var temmelig stort og helt uden vinduer. De gamle tagbjælker var fugtige, og der lugtede muggent og indelukket. I grunden var jeg skuffet. Jeg havde forestillet mig alverdens mystiske ting, lige fra spøgelser til skjulte skatte, men der var ingen verdens ting. Kun et par stakke gamle aviser og nogle tomme kufferter og et gammelt møbel dækket af støvet lag. Jeg prøvede at bladre lidt i aviserne, men de var så fugtige og møre, at de gik i stykker. Så gik jeg over og fjernede lagene fra møblet. Det var et toiletbord i fint udskåret træ og med et stort smukt spejl for oven. Det var da mærkeligt, at min tante ikke havde det stående i sit soveværelse, i stedet for det lille vakkelvorne toiletbord uden spejl, hun havde dernede. Nå, det måtte hun selvfølgelig selv om. Jeg var i hvert fald skuffet over mit besøg på loftet og havde allerede besluttet mig for at blive hurtig rask, så jeg kunne komme uden for at lege. Jeg gik hen mod trappen og vendte mig en sidste gang. Og der var det, at jeg fik øje på noget. Det var meget mærkeligt. Men det var ligesom om spejlet på toiletbordet havde skiftet farve. Jeg blinkede med øjnene. Nu så det ud, som om der kom et svagt lys fra spejlet. Et mystisk, tågeagtigt skær. Jeg gik nærmere. Tågen i spejlet var begyndt at tage form. Billedet blev klart, og jeg så til min forfærdelse, at det ikke længere genspejlede loftsrummet, men et helt andet rum. En stue fyldt med gamle møbler. I baggrunden var der en kamin, der brændte. Malerier på væggene. Jeg vendte mig brat. Nej, jeg stod stadig på det mørke loft. Jeg kiggede atter ind i spejlet. Rummet var der endnu. Det var som at se gennem en rude ind i en anden verden. En verden fra en fjern fortid. Det måtte være et soveværelse, jeg så ind i, for der stod en stor seng midt i rummet. En gammeldags himmelseng med gardiner til at trække for om natten. Lige nu var de trukket fra, og jeg så, at sengen var redt med fint hvidt sengetøj med kniplinger og broderier. Jeg stirrede som forhekset ind i spejlet. Hvad var det her dog for noget? I det samme hørte jeg min tante nede i entréen. I en fart løb jeg hen til loftsdøren og ned ad trappen. Jeg fik lige akkurat lukket døren og låst den, da jeg hørte min tante var på vej op ovenpå. Som et lyn var jeg inde på mit værelse og oppe i sengen. Jeg snuppede en bog på natbordet og lod som om jeg lå og læste. Min tante kom ind. Nå, Paul. Har du kedet dig, mens jeg var væk? Jeg var glad for, at jeg uden at lyve kunne svare, at jeg absolut ikke havde kedet mig. Tværtimod. Hun kom hen og satte sig på sengekanten.
Hør, jeg tror, du er ved at blive rigtig syg. Dine kinder er helt røde, og dine øjne skinner. Hun følte på min pande. Og du er også varm. Jeg tror, du må holde sengen i morgen. Bliv du nu i sengen, så kommer jeg med en dejlig kop varm kamillete til dig. Der var ingen vej udenom. Selvom jeg faktisk følte mig fuldkommen rask, var jeg nødt til at drikke kamilleteen. Men det passede mig nu udmærket, at min tante troede, jeg var syg. Det gav mig nemlig et påskud til at blive inde i huset. For jeg havde besluttet, at jeg måtte op på loftet igen. Jeg måtte vide, hvad det var for et rum, jeg så i spejlet. Nøglen til døren lå inde under min hovedpude, og jeg håbede, at min tante ikke ville opdage, at den ikke hang på sin plads i entréen. Da jeg vågnede næste morgen, havde jeg faktisk glemt alt om det mystiske spejl. Og det var først, da jeg sad i sengen med min morgenmad, at jeg huskede det hele. Var det mon en drøm? Eller havde jeg virkelig set noget? Jeg måtte derop igen og undersøge sagen. Men desværre skulle min tante ikke over til nabokonen den dag. Jeg tog slåbrok og morgensko på og luskede ned i køkkenet, hvor hun stod og vaskede op. Hør, kan du så se at komme tilbage i din seng, sagde hun. Jeg mumlede et eller andet om, at hvis hun alligevel skulle ned i byen, så måtte hun godt købe et skib og skrækhæfte med hjem til mig. Jeg skal ikke i byen foreløbig, så du må vente, og så op i seng. Jeg traskede slukøret op ovenpå. De følgende timer føltes meget lange. Min tante rumsterede rundt nedenunder og gjorde rent, og det tog en farlig tid, synes jeg. Endelig hørte jeg hende nede i entréen. Nu går jeg. Jeg er tilbage om en times tid. Bliv nu pænt i sengen, så kan det være, at jeg har et skib og skrækhæfte med hjem. Og med disse ord forlod hun huset. Næppe havde jeg hørt hoveddøren slå i, før jeg var ude af sengen og i tøjet. Jeg fandt tændstikkerne og stearinlyset frem og gik så op på loftet. Alting så ud, som jeg havde forladt det i går. Jeg turde næsten ikke at se i spejlet, men så tog jeg mod til mig og gik nærmere. Jeg kunne se et flakkende lys derinde. Og nu kunne jeg også se et ansigt. Hårene rejste sig på mit hoved, og så... Ja, og så var jeg lige ved at komme til at grine, for det var jo bare mig selv. Spejlet virkede helt normalt nu, og når jeg kiggede i det, kunne jeg kun se mig selv og loftsrummet bag mig. Men hvad var nu det? Der var kommet en plet på spejlet. Den blev større og større og mere og mere tågeagtig. Billedet begyndte at forvandle sig. Og nu lettede tågen, og jeg så lige ind i det mystiske soveværelse. Dette her må være noget, jeg drømmer, tænkte jeg. Men nej. Jeg knep mig selv hårdt i armen og mærkede, at jeg var vågen. Værelset var det samme som dagen før, bortset fra, at himmelsengens gardiner nu var trukket for, og der var ingen ild i kaminen. Jeg stirrede med vidt opspærrede øjne ind i spejlet, og nu så jeg en hånd komme ud fra himmelsengen. Gardinet blev trukket til side, og en ung pige i natkjole kom til syne. Hun sad på sengekanten og dinglede med benen og gabte. Jeg blev så forskrækket, at jeg tabte lyset på gulvet, og der blev helt mørkt på loftet. Jeg forsøgte at få fat på det, men det var trillet ind under toiletbordet, og jeg kunne ikke nå det. Jeg kiggede igen ind i spejlet. Selvom det var mørkt, kunne jeg stadig se. Jo, værelset var der endnu. Den unge pige sad stadig på sengekanten. Så rejste hun sig og gik lige hen imod mig. Jeg trådte et skridt tilbage. Så satte hun sig og begyndte at ræse sit hår. Jeg forstod nu, at hun ikke kunne se mig. Det der for mig var som en vinduesrude, var for hende et spejl. Hun sad foran sit toiletspejl og ræste sit hår. Jeg stirrede som hypnotiseret på hende. Hun var meget smuk. Hvem var hun mon? I det samme så jeg en dør i baggrunden gå op, og en mand kom ind. Den unge pige så forskrækket op.
Manden talte til hende, men jeg kunne ikke høre, hvad han sagde. Jeg prøvede at lægge øret til spejlet, men det hjalp ikke. Den unge pige var blevet lige bleg. Hun rejste sig brat og slog hænderne for ansigtet. Manden så lidt på hende og forlod så rummet. Jeg spekulerede på, hvad han mon kunne have sagt. Men det måtte være noget meget sørgeligt, for den unge pige kastede sig på sengen og begyndte at græde. Jeg blev helt elendig til mode og ønskede, at jeg kunne trøste hende, men det var jo umuligt. Hvad var det her dog for noget? Og hvem var pigen? Og hvem var den uhyggelige mand? Jeg blev revet ud af mine tanker, da jeg pludselig hørte min tante komme hjem. Jeg styrtede ned på første sal og ind på mit værelse. Da min tante kom ind, lå jeg pænt i sengen. Ganske vist havde jeg tøj på under dynen, men jeg havde trukket den helt op under næsen, så hun ikke kunne se det. Jeg fik helt dårlig samvittighed, da hun gav mig skipperskrækhæftet. Det var sørme godt, du ligger i din seng, Poul. Så skal du nok blive hurtig rask. Jeg nikkede artigt og ønskede, at hun ville gå ud af værelset. Det var nemlig meget varmt at ligge under dynen med alt det tøj på. Men min tante trak en stol hen til sengen og begyndte at fortælle om alle de mennesker, hun havde mødt nede i byen. Da hun endelig gik nedenunder for at lave frokost, var jeg fuldkommen rød i hovedet af varme. Men jeg tænkte kun på én ting. Hvordan jeg skulle komme op på loftet igen. Dagen igen ventede jeg på en chance. Men min tante vimsede hele tiden ud og ind, så det var komplet umuligt. Det eneste jeg kunne gøre, var at vente til hun var gået i seng, og så snige mig igennem soveværelset og op på loftet. Det var risikabelt, men jeg måtte se, hvad der skete i spejlet. Da vi havde spist aftensmad, foreslog min tante, at vi skulle spille Ludo. Men jeg gabte voldsomt og sagde, at jeg var frygtelig træt og helst ville i seng. Jeg lå længe inde på mit værelse og ventede. Jeg hørte hende pusle rundt nedenunder. Men endelig kom hun op ad trappen og gik ind i sit soveværelse. Lidt senere kunne jeg høre, at hun sov. Jeg listede mig ud af sengen og kryb i tøjet. Jeg stod længe og lyttede ved hendes dør, og så åbnede jeg den ganske forsigtigt. Hun sov fast. Jeg sneg mig over til døren. Nu galt det om at åbne den uden for meget støj. Det lykkedes. Jeg gik op ad trappen og ind på loftsrummet. Stearinlyset kastede en blafrende skær på toiletbordet. Denne gang blev jeg ikke bange, da jeg så mig selv. Jeg stod længe og ventede på forvandlingen, men der skete ingenting. I spejlet så jeg kun mig selv og det halvt oplyste loftsrum bag mig. Jeg begyndte at fryse. Der ville åbenbart ikke ske noget den aften, så jeg vendte mig for at gå nedenunder. Og så fik jeg et chok. Da jeg vendte mig om, stod jeg ikke længere på min tantes loftsrum. Jeg stod i soveværelset med himmelsengen. Ja, hvis du tør høre resten af denne mystiske historie, så skal du vende båndet om. Ja, er du der? Godt. Du kan nok godt forstå, at jeg synes, det her var meget, meget uhyggeligt, ikke? Nå, jeg så mig omkring. Nu vågner jeg om lidt, tænkte jeg. Og så ligger jeg i mit hyggelige værelse, og det er morgen, og solen skinner. Men jeg vågnede ikke. Det var virkelig nok. Og dog fuldkommen umuligt. Jeg var ikke længere på min tantes loft. Jeg stod i det soveværelse, jeg havde set i spejlet. Hvad skulle jeg gøre? Hvordan skulle jeg komme tilbage? Jeg synes pludselig ikke, det var spor morsomt længere. I det samme hørte jeg stemmer uden for værelset. Jeg løb hen til et stort vindue og gemte mig bag gardinet, som nåede helt ned til gulvet. Døren til værelset gik op, og en ældre dame kom ind. Jeg kiggede på hende gennem en sprække i gardinet. Hun så ikke rar ud. Hun havde et hårdt ansigt og kolde, mørke øjne. Jeg lagde mærke til hendes tøj. Det lignede noget, folk havde på for meget længe siden.
sådan ligesom på nogle af min tantes gamle fotografier. Jamen var jeg da havnet i en anden tidsalder? Det virkede helt uforståeligt, det her. Damen var begyndt at re himmelsengen og tænde op i kaminen, da den mand, jeg havde set i spejlet dagen før, kom ind i værelset. Louise, sagde han, jeg kan ikke holde ud og se dig som en simpel tjenestepige i det hus, hvor du skal være frue. Og så det fjollede pigebarn. Damen, som åbenbart hed Louise, lagde et par store brændeknuder ind i kaminen. Vi må være tålmodige, sagde hun. Hvis vi tager livet af hende med det samme, vil det virke alt for mistænkeligt. Manden begyndte at gå op og ned af gulvet. Vrøvl, sagde han. Der er ingen, der mistænker os. Mathilde døde en fuldkommen naturlig død, og det vil pigebarnet også komme til. Louise, tænk dog på de muligheder, vi vil få med alle de penge. Jo hurtigere vi får det overstået, jo bedre. Damen rystede på hovedet. Det er for tidligt, sagde hun. To dødsfald så tæt på hinanden, det virker usandsynligt. Og husk en ting. Hvis du gør noget overilet, og det hele bliver opdaget, så nægter jeg alt. Alt, forstår du? Du kommer til at bære hele skylden. Ingen vil kunne bevise, at jeg havde noget med Mathildes død at gøre. Husk det, min ven. Og med disse ord forlod hun værelset. Jeg havde lyttet til samtalen med større og større ophidselse. De to frygtelige mennesker var altså ude på at myrde den unge pige. Men hvad var det for nogle penge, de talte om? Jeg forstod det ikke. I det samme kom den unge pige ind. Nå, der er du, Mette, sagde manden. Jamen, det er vel også på tide, at du går i seng. Hun blev blusende rød af vrede. Undskyld, herr Ravnsborg, men hvad bestiller de på mit værelse? Manden smilede kattevenligt. Nå, nå, lille Mette. Kald mig nu ikke herr Ravnsborg. Jeg er dog din far. De er ikke min far, sagde den unge pige vredt. De giftede dem udelukkende med min mor for pengenes skyld, og det var jo sørgeligt for den, at hun efterlod mig alt efter sin død. Jeg har altid afskyet dem, herr Ravnsborg, lige fra den første gang, de kom her i huset. Jeg så, hvordan de smiskede og fedtede for min mor, indtil hun til sidst gav efter, svag som hun var, og giftede sig med dem, fordi hun savnede en mand i huset. Men mig har de aldrig naret, og jeg kan love dem, at sandheden om min mors død skal komme frem i lyset. Herr Ravnsborg var lige bleg. Hvilken sandhed? Din mor døde en naturlig død. Hun havde et svagt hjerte. Det er sandheden. Og nu, kære Mette, tror jeg, det er på tide, at vi siger godnat, inden nogen af os siger noget, vi vil komme til at fortryde. Herr Ravnsborg drejede om og gik ud af værelset. Jeg stod fuldstændig målløs bag gardinet. Det her mindede i den grad om nogle af de romaner, min tante læste. Ja, hun plejede at fortælle mig om handlingen, når vi sad og spiste morgenmad, og historierne kedede mig næsten altid. Men nu, hvor man selv stod midt i det hele, var det frygteligt spændende. Det var jo helt klart, herr Ravnsborg stod i ledtog med Louise, som nok var husholderske. Han havde giftet sig med den unge piges mor, fordi hun var meget rig. Og så havde han og Louise i fællesskab myrdet hende for at få alle pengene. Men så arvede den unge pige det hele, og nu var de nødt til at slå hende ihjel også. Jeg måtte gøre noget for at redde hende, men uden at de opdagede mig. Men hvad skulle jeg gøre? Den unge pige, som altså hed Mette, satte sig ned foran toiletspejlet og gav sig til at børste sit hår. Hun var så dybt inde i sine ulykkelige tanker, at hun ikke lagde mærke til, at jeg på alle fire kravlede lydløst hen over gulvet og smuttede forsigtigt ud af værelset. Jeg stod på en bred trappeafsats. Nedenunder kunne jeg høre dæmpede tale. Forsigtigt listede jeg ned ad trappen og kom ned i en entré, hvor der var helt mørkt. Bortset fra en stribe lys, som kom fra en dør, der stod på klem. Jeg listede mig hen og kiggede ind. Det var køkkenet.
Herr Ravnsborg og husholdersken Louise sad ved et bord og snakkede hviskende sammen. Jamen, jeg siger dig, Louise, hun ved det hele. Jamen, er du nu også sikker? Du kan jo have misforstået hende. Nej, hun sagde, at hun nok skulle få sandheden om hendes mors død frem. Vi kan ikke løbe den risiko. Vi må handle hurtigt. Ja, hvis du er sikker på, at hun ved det, så må vi selvfølgelig gøre det. Allerede i morgen. Endelig taler du fornuft. Vi gør det på den samme måde. Nej, jeg blander giften i hendes morgente i stedet for. På den måde vil den virke, når hun rider sin formiddagstur. Det vil ligne et troværdigt uheld. Hun vil blive svimmel og falde af hesten, og lægen vil tro, at det er i faldet, hun har slået sig ihjel. Og hvis du så blot spiller den dybt fortvivlede stefar, så må vi håbe på, at politiet tror på det. Jeg stod uden for døren og hørte med rædsel, hvordan de to uhyre planlagde endnu et mord. Jeg måtte forhindre det. Jeg begyndte at famle mig tilbage til trappen, men så ramlede jeg ind i et lille bord, hvor der stod en glasvase. Vasen røg på gulvet og splintredes i tusind stykker. Jeg sprang hen mod trappen og op ad den, og ikke et sekund for tidligt. For i næste øjeblik blev døren til køkkenet revet op, og entréen lå badet i lys. Rysten af skræk lå jeg oppe på trappeafsatsen og kiggede ned. Herr Ravnsborg stod og så på glasgården, og så råbte han. Mette! Mette! Er det dig? Husholdersken kom hen til ham og sagde. Den vase faldt i hvert fald ikke på gulvet af sig selv. Gå op og se, om hun er på sit værelse. Mit hjerte hamrede vildt. Hurtigt åbnede jeg døren til Mettes soveværelse og sprang ind og lukkede den igen bag mig. Jeg hørte herr Ravnsborgs skridt på trappen. I et spring var jeg henne ved vinduet og omme bag gardinet. Værelset lå hen i mørke, bortset fra et svagt rødligt skær fra den ulmende kamin. Mette sov fast. I det samme blev døren forsigtigt åbnet, og herr Ravnsborg kiggede ind. Mette, sagde han stille. Mette, sover du? Han gik ind. Lille Mette, var det dig, der væltede den vase? Han stod meget længere og stirrede på hende. Nu kom husholdersken også ind. Hun sover, sagde han. Er du sikker? Ja, svarede han. Og det er meget mærkeligt, det her. Herr Ravnsborg gik stille hen til sengen og bøjede sig ind over Mette. Hendes åndedræt er helt regelmæssigt, sagde han. Hvis hun var løbet op ad trappen så hurtigt, så havde hun været forpustet. Louise så på ham. Der er nogen her. Jeg kan mærke det, viskede hun. Røv, Louise. Der er ingen. Den vase må være... Ja, den må have stået for tæt på bordkanten. Det har nok bare været en trækvind. Lad os gå ned igen. Jeg holdt vejret. Rædselsslagen for, at de skulle høre mit åndedræt. Hvis de opdagede mig nu, var det sikkert ude med mig. Husholdersken tøvede i døren, men endelig gik hun ud. Herr Ravnsborg stod endnu lidt og så på den sovende. Så begyndte han pludselig at gå hen mod vinduet, hvor jeg stod. Jeg lukkede øjnene og hørte, hvordan han trak det ene gardin lidt fra og kiggede ud i natten. Så, til mit store held, lod han gardinet falde på plads igen. Han havde ikke opdaget mig. Og nu gik han ud af værelset. Jeg lod mig glide ned på gulvet og åndede dybt. Det var tæt på. Hvordan skulle jeg frelse den unge pige? Hvis jeg vækkede hende, ville hun bare blive forskrækket over at se en vildt fremmed dreng i sit soveværelse. Nej, det gik ikke. Jeg så mig om i værelset. På et lille skrivebord lå der noget papir. Jeg listede mig derhen. Der lå også en gammeldags pen, og der stod et blækhus. Jeg dyppede pennen i blæk og skrev. Det var svært, for jeg havde aldrig prøvet at skrive med en rigtig pen før.
På papiret skrev jeg med store, usikre bogstaver. Mette, pas på. De vil myrde dig også. De putter gift i din te. Skynd dig væk. Hilsen en ven. Så foldede jeg papiret sammen og listede hende til sengen og lagde brevet lige ved siden af hendes hovedpude, så hun ikke kunne undgå at finde det, når hun vågnede. Så satte jeg mig i skjul bag gardinet. Rummet blev langsomt mørkere og mørkere, da gløderne i kaminen døde ud. Jeg blev mere og mere træt, og til sidst faldt jeg i søvn. Da jeg vågnede, var det blevet lyst. Jeg kiggede ud fra gardinet. Mette sov stadig. Bare hun dog ville vågne og finde mit brev, inden husholdersken eller herr Ravnsborg kom. Hvis de så brevet, ville de måske slå hende ihjel med det samme. Jeg hørte Mette strække sig i sengen. Endelig vågnede hun og satte sig op i sengen. Hun skulle lige til at stå ud, da hun fik øje på brevet. Hun lukkede det op med et forundret udtryk i ansigtet og læste det. Jeg så hendes ansigt forandre sig fra undren til forfærdelse. Hun så sig om i værelset, og i det samme bankede det på døren. Mette, er du vågen? Det var husholdersken. Hurtigt gemte Mette brevet under puden. Ja, Louise, kom bare ind. Døren gik op, og Louise kom ind med en bakke, som hun placerede på sengebordet. Har du sovet godt, min ven? Det er det dejligste vejr i dag. Du skulle tage og ride dig en tur. Men først skal du drikke din gode varme te. Mette så på hende. Jeg tror ikke, jeg har lyst til te i dag, sagde hun. Husholdersken blev stiv i ansigtet. Sikke noget sludder. Du plejer altid at drikke din te om morgenen. Jeg vil ikke have noget ballade med dig. Drik den så, mens den er varm. Mette rystede på hånden, da hun rakte ud efter koppen. Men så fik hun pludselig en indskydelse. Hun lod koppen glide ud af hånden, så alt teen spildtes ud i sengen. Åh nej, se nu hvad jeg har gjort. Det fine sengetøj og den dejlige te. Husholdersken så rasende på hende. Din klodsede tøs, sagde hun vredt. Nå, men bliv nu her, så går jeg ned og laver en ny kop te til dig. Hun drejede om og gik hurtigt ud af værelset. Mette skælvede over det hele. Hun sprang ud af sengen og klædte sig hurtigt på. Så samlede hun nogle småting sammen i et tørklæde og bandt det sammen til en lille bylt. Og brevet stak hun også til sig. Og så smuttede hun ud af døren. Jeg rejste mig bag gardinet og kiggede ud af vinduet. Lidt efter fik jeg øje på hende. Hun sneg sig langs med huset og forsvandt ind imellem nogle buske. Det var det sidste, jeg så til hende. Jeg var lettet over, at hun var sluppet væk i tide. Men hvordan skulle jeg selv slippe væk? Jeg havde absolut ikke lyst til at blive her i huset med herr Ravnsborg og husholdersken. Jeg ville hjem. Tilbage til loftsrummet og min tante. Men hvordan? Jeg var kommet hertil ved hjælp af spejlet. Så måtte jeg også kunne komme tilbage på den måde. Jeg gik hen foran toiletbordet og stirrede stift ind i spejlet. Men jeg så kun mig selv og soveværelset bag mig. Jeg koncentrerede mig, lukkede øjnene hårdt i og åbnede dem så forsigtigt igen. I spejlet så jeg mig selv, og lige bag mig stod herr Ravnsborg. Jeg udstødte et skrig og vendte mig brat. I det samme var det, som om hele værelset begyndte at bølge og gynge. Herr Ravnsborg blev langsomt utydelig, og så blev alt mørkt omkring mig. Og jeg faldt og faldt. Da jeg atter kom til mig selv, lå jeg i min egen seng. Min tante sad på sengekanten og så bekymret på mig. Endelig vågner du, Paul. Du har haft høj feber. Jeg har været alvorligt bange for dig, men jeg tror, det værste er overstået nu. Nu går jeg ned og laver morgenmad. Du er sikkert sulten. Jeg nikkede. Ja, meget. Hun gik ud af værelset. Jeg kunne ikke huske, hvordan jeg var kommet tilbage. Var det hele bare en feberdrøm? Jeg følte efter under hovedpuden. Nej, nøglen lå der. Jeg tog den og listede ind i min tantes soveværelse.
Jeg udløste mekanismen til den hemmelige skuffe i chatollet og lagde nøglen på sin plads. Pludselig fik jeg øje på noget nede i skuffen. Det var et gammelt stykke papir, helt gulnet af elle. Jeg tog det op. Det var mit brev til den unge pige. Jamen, det var jo umuligt. Jeg kunne snart ikke holde til mere. Jeg lagde brevet tilbage i den hemmelige skuffe og lukkede den. Jeg besluttede mig for at glemme alt om spejle og breve. Da jeg senere sad i min seng og spiste morgenmad, kom min tante ind. Kan du spise mere? Jeg rystede på hovedet. Pludselig kom jeg til at se på min tante. Og en mærkelig tanke slog ned i mig. Tante, hvad hedder du i grunden? Hun så undrende på mig. Jamen det ved du da godt, Paul. Jeg hedder Amalie. Jeg nikkede og så tankefuldt ud af vinduet. Hun vendte sig i døren. Ja, Amalie er faktisk mit mellemnavn. Mit fornavn, det bruger jeg aldrig. Jeg så på hende. Hun smilede. Mit fornavn, det er forresten Mette. Ja, det var en mærkelig historie. Og spændende, synes du ikke? Kan du godt forstå, at jeg er lidt bange for at være heroppe på loftet? Derhenne, der står toiletbordet. Det er mærkeligt. Men nu er det dækket til med et gammelt lagen. Ligesom dengang, jeg så det første gang. Skulle jeg prøve at kigge i spejlet? Nej, det er nok bedst at lade være. Her begynder også at blive så koldt heroppe. Nej, jeg tror hellere, jeg vil gå ned i køkkenet og få mig en kop varm kakao. Forresten, har du også et spejl på dit værelse? Nå. Jamen, det er sikkert bare et ganske almindeligt spejl. Tror du ikke? Det har været hyggeligt at være sammen med dig. Kan du nu have det godt? Og sove godt? Godnat.